Halløj, og velkommen til Fortnite, Mads. Det startede simpelthen i går, og med det, der kom der også en masse nye quests, som jeg tænker, dem skal jeg have klaret. Og så vil jeg lige lave en lille video ud af dem, for der er faktisk en del den her gang. Frem for at der kom måske en enkelt eller to, nu er der vist tre. Og så er de også opdateret daily punch-karakterer, og egentlig også weekly. Den daily, dem har jeg lige kigget lidt på, jeg spillede en omgang Team Rumble, der klarer lige det der. Den virker med magter. Men så er de også opdateret weekly, så den der med daily punch card, den er stadigvæk, men de to andre er lavet om. Så stage 1 af 3, så skal man takke buschaufføren 5 gange. Og stage 1 af 3 skal man gøre damage med shotguns. Og ja, det er så i stedet for, man skal til at spille med venner, og man skal bruge guld, I guess. Så lavede sådan her. Så spiller jeg også i den, spiller det der. Men det var ikke lige så sjovt. Det tager jeg off-cam på et eller andet tidspunkt. Hvorfor det? Der har jeg det været. Men der er kommet nye punch cards. Der er faktisk kommet 3 styks. Man får også nogle ting ved at klare dem. En af dem er der kun i en uge. Hvorfor den ikke bare sådan der? Ja, super. Ariana Grande, hun er simpelthen kommet som en sådan space-version, som vi skal have besøg. Hun er vist nede ved Believer Beach. Så der er ham her, som er noget Ghostbuster, tror jeg. Ja, Ghostbusters. Som kun er der en uge og 5 dage. Så finder han. Han har nogle quests, og han er... Det var han. Han er nede på den der ø der. Jeg er ret sikker på. Helt nederst på mappet. Og så er Dark Jones, han har fået nogle nye. Han havde også den her før. Man kan se her. Men han har åbenbart fået nogle nye, så jeg tror bare, man skal snakke med ham igen. Og så kan man få en ny quest-line med ham, I guess. Så ja, der er en del at give sig til, som jeg håber på, at det er en quest, man kan klare. Og så lad os bare komme i gang. Spørgsmålet er, om man bare lige hurtigt skal lande med dem alle sammen. Og lige lande, og så gå ud igen, så man har alle tre quest-lines med det samme, så man ikke skal vente på det. Ja, det tænker jeg, vi gør. For så har vi dem. Det er bedre. Jeg håber, at min sens er okay nu. Det er sådan, at da jeg logger ind her i morges, den har reset alle mine indstillinger ud over mine keybinds. Det var det samme. Men alt under sensitivity og alt under sådan noget med auto pick up loot og sådan, ikke auto pick up loot, auto pick up weapons, hvis man holder knappen med, og man resetter edits og sådan nogle ting. Det er ikke reset edits, hvad hedder det? Edit on release hedder det. Altså alt i den der tab der, det hedder den reset. Den har også sat min FPS til 60. Jeg ved ikke, hvorfor den har gjort det. Det var lidt irriterende. Altså det vil give mening, hvad her hernede. Jeg tror bare, det er dig, der er her. Ja, okay, han er her. Okay, perfekt. Så det der er sådan en Ghostbusters-bil her. Det kunne jeg godt huske, der var. Okay. Så har vi den. Så går vi lige ud. Det er bare sådan, at jeg har 3 games, hvor vi leder til de forskellige. Så kan vi sgu lige tage dem. Alle sammen. Det er sådan det bedste, vi får noget med os. Det er sådan der melodi her. Jeg skal huske at pakke buschaufføren. Jeg glemte det sidste game. Ej. Det skal vi være venlige. Vi er venlige. Right? Good. Man kan faktisk spille med skar hende. Nå. Okay. Jamen, jeg kommer til alligevel. Farvel. Det er faktisk første gang, jeg møder en, der ikke er en kant. Ikke lige køber en skar, eller, og så bare skyder mig. Det er... Ja. Overrasket. Meget overrasket. Hvad var den der? Hej, vennerne. Ja, hun er ikke. Det er ikke en af de venlige hende der, så hun dør. Ved du hvad? Så må du også lade med at skyde efter mig. Collect a record and a place in a turn table. Sådan en pladespiller, okay. Skal vi noget i Misty og Caddy? Og collect scroll. Skal til IO bases. Ved du, det kan vi godt herfra. Burde det bare rift, ligesom alle andre. Ved du hvad? Vi er dogne. Ja, helt blind. En kist. Jeg ved ikke, hvor den der scroll er henne. Og der. Ah, collect scroll. Ups. Nice. Oh, en shadowstone, og så... Recovered spirit vessel. Spøgelses... Det er sådan fartøj-ting. Hvad fanden skal det betyde? Hvorfor satan? Great. Jeg skal virkelig finde ud af, hvad det er. Ej, det er til, at jeg ikke husker min sand her. Fordi det er et eller andet... Jeg tror, min normale den her sand er fin, men det er det der med, når den... Når jeg sigter, der er et eller andet galt. Okay.
Jeg kan ikke lige hele en noget, det er lidt ærgerligt. Ja, super. Den er ikke blevet vendt, den der overhovedet, men altså. Vi tager det der med, det gør vi da. Men nu kan vi klare én challenge, fordi alt andet det var i den anden side af mappet. Jeg skulle noget her ved dig. Eller hvad? Er der noget markeret herovre? Ah, den der. Ej. Okay, der kommer copyright musik hver gang man klarer en hendes quest. Dør den ikke, det der. On. Fucking hell, man. Fuck are you? Oh my god. Yep. Nice. Skal jeg eksamen et eller andet i et andet sted? Det når vi heller ikke her. Footprints, de var her et eller andet sted, var de? Hvad siger kortet? Mr. Gate. Nå, okay, det var en. Okay, og jeg skal lige have dit kød. What? Det er mit kæld, det der. Ej, din bitch. Det er fundet. Der. Fundet. Den bliver undvendig at skyde på mig. Og den der. Vi skal eliminere cube monsters. Og den der, vi kan ikke, med det game her. Og sådan da. Det var en kæmpe gamer imod det sidst. Ej, jeg gjorde det fint, synes jeg. Men han var bedre end mig, det var han. Selvom han fælder lidt meget sin edis nu. Men sådan noget, sådan noget der vil jeg heller ikke kunne gøre. Så. Men vi fik klaret en del. Vi nåede til stage 3. Ah, okay, vi klarede lidt i hvert fald. Men de er meget spredt ud, det er det der problemet. Hvad synes I egentlig om sæsonen indtil videre? Fordi, altså, jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Jeg synes, der er meget lave. Måske også fordi nu er det Fortnite med os, men der er mange sjove våben, blandt andet nu er det, jeg kunne så rundt med os. Men så var det de der, som så er blevet fjernet. Og der er Shockwave Launcher, og der kommer Boogie Bombs muligvis, og der kommer måske en Flintlock, eller hvad var det mere, man kunne stemme om? En Proximity, tror jeg det var. Altså, de tilføjer en del, det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er en af de bedre sæsoner, sådan her, inden for nærmeste tid. Slår nok ikke sæsonen 2 og 3 i den her sæson, eller den her chapter, men det er der opad. Åh! Oh. Oh. nu er det bare den 3, okay. Der er jo flere af dem. Ah. Okay, hvad skal vi så? Vi skal smadre biler. Og få mechanical parts, hvis man skulle i sæsonen. 6, tror jeg. Er det her en bil? Det er det vel ikke. Jo, det er det sgu. Okay. Jeg kan man tage dem igen? Nå. Sådan. Så skal vi placere Ghostbuster Signs i Holly Dirty eller Pleasant. Skal vi lige nå til Holly, kan vi det? Er det dumt det her måske? Lige tage dem her på vejen. Ja, det gør vi. Collect. Ja. Collect. Okay, det er ikke så galt. Oh, den skal vi ikke lige tage. Den gider virkelig. Ikke rør mig.
Jeg sagde ikke. Skal du gøre det? Ah! Perfekt. Feel the command symbol. Okay. Ja, yeah, okay. De her quests, det er bare at komme så meget rundt på mappet som overhovedet muligt. Hvilket... Altså... Hvad er det fandme en? Er det bare nede af? Nej, det er det ikke. Hvorfor er folk så gerne? Jamen så... Nå. Ain't afraid of no ghost. Er der et hul herovre stadig? Nej. Okay, rip. Okay, hvor tæt skal man lige på dem, før de popper op på den der... Ja, der jeg kan se den før, jeg kan se den på mappet. Okay, det er lidt ærgerligt, synes jeg. Rip. Der er en her. Hvorfor er der en nu? Med et lille fight, vi skal også overleve din hat. Du er jo stupid. Så spiser vi det mere. Det er dem, der så gerne vil fight før, kan man sige. Jeg gjorde ikke så meget. Nå, hvor er den sidste? Her! Der måske? Nej. Hvor fanden er den? Der. Ah. Sådan. Så tror jeg, vi er good. Hvor jeg skulle gøre det et andet sted. Hvor stiger den, jeg skal gøre det hen? Her omkring. Destroy a ghost trap. Deploy a ghost trap. Og deploy! Jeg troede, jeg skulle destroy. Okay, det var nemt. Så okay, super. Okay, så er vi færdige med den ene questline. Nice. Det kan godt være, at jeg lige skulle lidt op i luften. Op. Launch. Bandage! Bandage! Nej! I don't know. Close one. Okay, den her gang. Pro tip. Lad mig dø i zonen. Det er ikke nemt, at der er folk, der vil fight ud i zonen, når den er så langt væk. Altså, hvorfor er to mand stadigvæk? Så fandt de er der, men de bestiger også vil klare sin quest. Men vi behøver ikke fight. Jeg skød ham den ene, men det er fordi han begyndte at skyde til mig til at starte med. Så må de jo lade være. Sådan, klar vi lige huske. Jeg husker vi at takke buschaufføren, den sværste challenge. Jeg kan stadig huske, mine to havde challenge nogensinde. Eller weekly quest ting. Den ene det var, at man skulle have 7 kister i Risky. Ja, den og så den, det der man skulle have kister dernede, den var slem. Den er vist lavet om nu, fordi den var lidt træls. Der hvor man skulle... Tak buschaufføren og kom i top 10, tror jeg, eller sådan noget, i samme game. Og det var sådan noget, enten så kom man i top 10, eller så husker man tak buschaufføren, så døde man op spawn. Ja, den står klæder rigtig meget med. Recover spirit vessel, yes. Touch a cube. Så der skal bare ind i midten, eller hvad? I guess. Så kom. Kom. Nej. Ved du hvad? Nej. Men man kan ikke headshot dem, hvis du bare er bunden, eller hvad? For søren da. Man har boon om. Det kan man godt, det skader bare ikke. Han gider ikke, at jeg bliver. Okay, jeg vil skyde til det her. Ved du hvad? Sorry, det bliver ikke i dag. Nej. No. Nej. Det var hyggeligt. Ja. Det har jeg ikke skudt til. Nej, han følger efter mig. Nej. Lige lad være med det. Eventuelt. Mate. Nej. Lad mig være. Nej. No. Det kan du godt glemme. Glem det. Nej. Okay, så den blå pump må jeg ikke få. Super. Der var folk. Hej. Sådan en dernede, ja. Okay. Forst, der er flere endnu. Kan du være? Så er det lige, tager en lille pause. Hvorfor er der 4 mand her stadigvæk, når der... Folk er så glade for at zone fight for efterhånden, det er helt vildt. Skal jeg snakke med Ariana? Nej. Hvad fanden betyder det her? Jeg synes, at den peger lige her. Skal
skal danse. Vi skal danse. Vi skal også danse. Nej. Op. Ja. Okay. Åh, oh, på sådan. Loven signal flares. Det kan jeg den her vej. Ved du hvad, den vej skal vi? Jeg er ikke... Jeg er der med at dø i zonen igen jo. Det jeg har et medkit. Burde jeg fisk? Jeg burde fisk. Ved der er fandme en her. Jeg ved ikke. Hvorfor? Why? Hey, der er en zone også. Jeg ved ikke om du hørte om. Det gør de ikke. Vi skærper og så virker den der ikke. Altså hvad fuck. Ej, guldkæm. Nå, det gør det, de tæller. Nej. Touch AQ. Nå. Jo, der. Okay, perfekt. Hvad fanden var det? Jeg fatter ingenting. Fuck, han var irriterende ham der. Nå, jeg var ikke klar med alligevel. Men han sådan en... Så skred jeg ham ned til 2 OP, så får, har han alligevel væg, og jeg kan ikke gøre noget ved dem. Så han har fucking mange af de væg der. Holy shit. Nå. Men jeg kan tage heller klar med. Men jeg skal... Destroy a corruption cluster. Lock corruption fragments. Det ved jeg ikke, hvor du sidder. Det giver nok mening om, vi er derovre. Og så skulle jeg launch signal flare, som er herovre eller sted. Så hvis vi lander herovre af, så tror jeg, så kan jeg nå det meste. Ja, lidt signal flare alligevel. Dommer, den sendte 3. Der vil jeg nok lige sige, at det betyder jo, at det var alle 3. Så lad os lige klare den anden først. Jeg er blind. Og der. Jeg skal udlægge dem, right? Hvad fanden er det her? Kan jeg tage den igen, så? Åh, oh, okay, det var bare den ene, jeg skulle... Ah, okay. Det først... Okay, super. Så mangler jeg... Hvem mangler jeg frem der, så? Jeg skal til Steamy og aflevere den der. Se, det er jo noget af en tur. Plus, så skulle jeg også herover. Det kan godt være, det kan nås, faktisk. Hvis jeg nu tager herover først. Signal flare. Hej. Det var 2. Hej. Nå, den gør jeg død nu. Nice. Så mangler jeg en signal flare, som jeg også godt kan nå. Tror jeg. Signal flare nummer sidst. Let's go. Har jeg faktisk done? Det havde jeg ikke regnet med, vi ville nå. Ja, jeg er en gamer. Fuck. Åh, fuck, han er her. For satan. Ah, nej. folk, de vil så gerne sådan fejl i dag. Det er helt vildt. Det er sgu stadig ikke nemt at have pugen. Sådan til at sidde kun på en sted, ikke? Ja. Folk, de vil gerne sådan fejl i dag. Sådan er det, når klokken er mange. Folk, de har ingen hjerne. Jeg har aldrig nogen jern, men... Ja, sådan er det jo. Vi fik klaret alt. Member benefits. Hvad skal det betyde? Åh, jeg fik sådan en pickaxe, og så har jeg fået en anden style. Okay, super. Så jeg har unlocket masser af battlestars. Noget ink. Et Ghostbuster backbling. En cute cruiser glider. Og den her, som jeg så fik en anden style til. Shit, jeg har været effektiv. Level ind i 177. Vi kan lige gå ind og claim en masse ting, tænker jeg. Par start fra en ende af, det er nu, vi kan nå. Yep, det var til Charlotte. Men lidt til ham her. Yep. Og jeg når nok, får nok ikke det hele. Nej, det gør jeg ikke. Okay, så mangler jeg lige lidt til den der, og så mangler jeg ellers kun den sidste side. Så det er ikke så dumt. Vi nåede en del. Vi fik også win til start med. Det er jeg glad for, at jeg fik. Fordi så... Jeg ikke tænke så meget på det efterfølgende. Det vil også det er grunden til at døde i zonen. Det er fordi jeg havde fået win. Så tænker jeg, så gør det ikke så meget. Ej, nu skal jeg til at gøre det her også. Det ser mig. At de ikke bare... Ja. Mixen, har set alle trykke
på sådan en knap. Og så skal man ikke til at gøre det her. Det kunne være lækkert. Oh. Ah! Nå. Ja. Yeah. Sådan. Stærkt. Hvis du kan lide videoen, så må du smide en like og abonnere på kanalen, du så kan stå pris på. Og så må du lige skrive, hvad I synes om det her Fortnite med os indtil videre. Jeg er positivt overrasket. Jeg er egentlig bare glad for, at der ikke er nogen spøgelser. De var så forfærdelige sidste år. Men ja. Ja. Som sagt, have det godt. God efterårsferie til alle sammen. Håber, I har det godt. Jamen, ja, jeg er træt. Jeg tror, det er det, jeg prøver at sige. Så, hej hej.